På Rekas første sal der finder du Nordjyllands største udvalg af konfektion. Vi har specialiseret os meget i den skandinaviske del af konfektionen. Her arbejder vi blandt andet med de lidt slankere silhuetter fra Tiger of Sweden. Men vi har selvfølgelig til alle kropstyper herinde. Derfor arbejder vi også rigtig stærkt sammen med Oscar Jacobsen, Paul Schmidt, som giver et andet udtryk end hvad Tiger gør. Fælles for dem alle er, at vi forsøger at arbejde med de højeste kvaliteter, vi overhovedet kan finde. Der er enormt stor uldprocent i vores habiter, og uanset om du står og skal bruge et helt jakkesæt, eller du skal bruge et par pants, et par jeans og en blæser, så kan vi løse det her op på vores første sal. Dertil har vi en stor shop for Ishand, som tilbyder et bredt udvalg af skjorter, samt Sand Copenhagen, som også er med til at give lidt kant, når man skal have noget, der er en lille smule mere gang i. Vi er specialister i det, vi laver, og du får altså ikke lov at gå ud af døren, uden tingene de sidder præcis, som de skal.